Velkommen til Happy Horse. Vi skal lige snakke om det her. Munko. Ja, munko, det er jo godt for de heste, som er tykke, eller de heste, som har problemer med indtag for meget græs. Der er nogen, der siger, det er noget, man kun bruger om foråret. Du kan bruge dem i al den tid, de går ude, og hvor der er græs, hvis du har behov for det. Den her, jeg lige har fundet frem her, den har sådan en ekstra gummi. Jeg kommer lidt tættere på, hvilket vi kan se den. Så den, det er sådan en gummilag her, så det faktisk gør sværere for hesten eller for ponyen at knave sig igennem, fordi munko holder ikke evigt. Det er noget, de bruger mange timer hver dag, og også når de skal spise. Så de bliver måske trukket i stykker og får knavet sig igennem. Så den har lige sådan en ekstra gummilag her, så den er lidt hård lidt. Den holder måske lidt længere tid. Udover det, så den her, nu tør jeg lige på, så er den med en grime, eller hvad man kan sige. Man skal ikke spænde den fast i en grime, du spænder den her på grimen, eller på hovedet på hesten. Det vil sige, du kan vælge at have en grime indenunder, hvis den har tendens til at smide den, så kan du stadigvæk fange hesten, så den har en grime indenunder. Men du kan vælge, at det er den her, den har på hovedet, som eneste mulighed for at have grime på. Og så er der velcro her oppe, sådan så at skulden hænger fast i et eller andet. Og det er jo det vigtige med grimer generelt, men også med munko, det er, at den kan faktisk godt komme af igen. Og det er meningen, den skal kunne komme af, så den ikke kommer til skade i det, hvis den hænger fast. Og det er jo mega rart. Den er nem at påføre hesten, og der er en kabinhage på her også til at lige nå rundt om, så det er ikke sådan et mega besværligt system at give på. Og så er den jo med til at hjælpe ponyen eller hesten med ikke at blive alt for tyk. Kan I have en god sommer. Hej hej.